vejen. Kom mod mig. En gang endnu. Kom ud. Så er det damerne. Kom med. 1, 2, 3, ud. Rundt med jer. 1. En gang til. Den tilpasning. Så er det taktatorer. Helt og stå og 1. Og folkeovn. Og folke. Og från början. Bara start. 1, 2. Damerne på tur. Til. Og kom tilbage. Sidste gang. Men ellers så er det jo noget med det hele verden, eller i hvert fald en lille del af den. Så hvorfor ikke have en dans, der hedder Munter ud i verden? Der kommer vi ud og ser de andre. Vi hilser på de andre, hvis vi gider sådan at holde hovedet lidt oppe. Vi knæv lidt i Jomfru Lise, men det kan være, det hjælper. Og når man så kigger på dem, man møder, så finder man jo nogle helt nye, som man måske ikke har set før. Så kan man da nå at sige hej og farvel igen. Så det er en rigtig god dans at sige tak for denne her gang. Og endnu en gang, vi ses igen. Munter ude i verden, damerne baglæns. Ja, værsgo. Bare tilbage. Og ind og hilse på de andre. Herrerne står stille, og damerne putter.
skal lige hilse på det sidste. Hvad siger publikum? Klap med. Ja, det var bedre. Men der er en ting, der er sikkert ved sådan en festival som denne her. Det er, at hvis ikke vi havde dem, der står deroppe og pukler en brav kamp, så kunne vi ligesom ikke rigtig gøre noget som helst. En rigtig stor hånd til musikken.